Hej piger og drenge, der ser med. Nu skal jeg vise mig på det. Noget, hvor vi viser en kanin. Og jeg skal lige have ham op, så jeg skal lige have ham der. Så. Det er min Linusbøj. Han er et år gammel. Halvt år. Jo, halvt. Han hedder Louis. Han er hvid, og så sådan noget her på ryggen. Det er stort lille et kors. Så og så skal vi nå lidt. Og så min lille passer det godt, men han er ikke den mindste. Det er et andet kanin. Han er et søster kanin. Så det er min kanin der, og jeg elsker det. Hvis jeg siger sådan en anden kanin, så skal I like den, og så skal du nu kommentarfeltet. Du skal like, der du kan penge, og I skal kommentere den, hvis I synes, den er god eller den er dårlig, og så også like, hvis I synes, den er god eller dårlig. Og det var alt det for min søde Nilus. Hej.